har så teenage-hygge. Der foregår et eller andet i mørket. Vi er ikke helt sikre på, hvad det er. Men vi føler os hensat tilbage til 80'erne, så det er vi unge med de unge. Sådan er det jo. Nej, du forsvandt. Det er man kan se dig. Nå, men vi vender tilbage, når de engang tænder lyset. Det var den der kage. Den er snart ved at være væk. Vi må lige se de sultne mennesker herinde ved siden af. Er der nogen, der har set min telefon? Jeg gemte dig. Mor, har du set min telefon? Nej, Niklas, det har jeg ikke. Jeg lader som, jeg har det sjovt. Og så sagde hun, og så sagde jeg. Hvorfor kom hun ind med det? Yes, det ved jeg ikke hvad. Ja, lige præcis. Hvad? Niklas, så skulle jeg have noget på. Stadig kage til de hurtige. Ja. Det bliver lidt mørkt i hovedet. Det er lidt mørkt her. Nej, det er Michael Jackson. Nej, det er Ja, det er Olav. Det er billigt, det der. altså, hvem er det? Hvis man læser mellem linjerne, så kan alle finde ud af, at det er Michael Jackson. Pete? Nej, for det er det ikke. Det er Michael Jackson. Nej, det er det ikke. Det er Nej, det er så meget Elvis, ja. Det er Michael. Bob Dylan. Ja. Ingen tvivl. Nå ja. Så kommer den bare. Nå, igen. Du kan ikke finde ud af den, Peter. Det er ret svært, faktisk. Nå, men det er fordi... Hvem er det, skat, der spiller? Det ved jeg ikke. Fra det Elvis. Nej, det er Bob Dylan. Jeg er ikke helt sikker. Og det er Jeg tror ikke, jeg tror ikke det er Elvis. Altså, Great, du køber bare en lille guitar. det er altid godt med lidt Nick og Jay. Sådan lige. Hvem var det så? Ja, Elvis. Lidt Nå, crazy. det var Elvis. Det var nice. Det var Elvis, der spillede, der spiller. Hvad for det så? Åh. Vi er jo vågen. Hvor har vi katten? Trust the sweetest friend, but wholly trust in Jesus' name. Come on, every voice. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest friend, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone,